på nogen kan nok, og nogen kan nok ikke, fordi at der er mange, der ikke kan, tillade, at de er lidt anderledes end andre folk måske er. Jeg kan godt lide homoer, de er søde. Jeg tror ikke på, at man selv bestemmer, hvem man er. Jeg tror, man er født, som man er. Og nogle de er født som homoseksuelle, nogle de er født som helt almindelige. Og nogle de er født som biseksuelle. Og det tror jeg faktisk, det er helt i orden, fordi man ikke selv bestemt det. Det er bare sket. Jeg synes, homoseksualitet er en... Det er fejl i opvæksten. For lidt. Homoseksualitet. Jeg synes, på den anden side, at det er en naturlig ting at være homoseksuel. Fordi det er jo det samme som... Altså, jeg er til drenge, og det kan være, at Kasper faktisk var til drenge også, og det er lige så naturligt. Folk tager det bare lige så naturligt, fordi at der er mindre, der er. Det er helt i orden, det må de gerne, hvis det er det, de vil. Altså, hvis det er kvinder, så er det sødt, og hvis det er mænd, så er det bare skideklamt. Ikke rigtig så meget. Hvis jeg ser en homoseksuel på gaden, så kigger man jo selvfølgelig lige lidt, ikke også? Og så tænker man jo nogle mærkelige tanker, og så går man jo egentlig bare videre, men det er jo ikke lige sådan, man står op og kigger, og så står og råber, at de er homoer eller sådan noget. Men, ja. Ikke sådan rigtigt. Jeg vil ikke finde på at udøve vold mod dem, fordi de har ikke gjort mig noget, og jeg har ikke gjort dem noget, så nej.